Velkommen til den næste video i den her serie omkring meditation. Jeg har i tidligere video fortalt om de forskellige fem forskellige hjernebølger, som vores hjerne ligesom er gennemstrømmet af. Og vi talte om delta, theta, alfa, beta og gamma stråler. Så det jeg vil fortælle om i den her video her, det er et meget spændende studie, der er lavet på Wisconsin University af en neuroforsker, der hedder Richard Davidson. Og Wisconsin University og Richards laboratorium er et af de steder, der kommer mest forskning ud fra i forhold til åndedrættet og sindet og mental træning. Og det de gør, det er, at de både laver hjernescanninger og EEG-målinger og ja, laver forskellige andre målinger også. Det her studie her, det er lavet på langtidspraktiserende. Det var primært mediterende fra Nepal og Indien og Frankrig. Og nogle af dem havde op til 62.000 meditationstimer bag sig. Og når man er oppe i så mange timer, så er det faktisk relativt svært at sådan helt klarlægge, hvor mange timer præcis har de her forsøgspersoner haft bag sig af deres meditationspraksis. Fordi det, der sker efterhånden, det er jo, at den selve der, hvor man sidder i meditation, og ens liv uden for meditation, bliver mindre og mindre forskelligt. Altså hjernen begynder ligesom at være i den her, i hvert fald hvad vi kan måle i den meditative tilstand, uanset om man er indenfor eller uden for meditationen. Så det der hedder den postmeditative tilstand. Det interessante ved de her målinger, det var, at man så en ekstrem stor grad af gamma-aktivitet. Hjernen lyste simpelthen ligesom op som af gammabølger, og hvis du har set, ja, du har hørt ordet oplysning, at man kan blive spirituelt oplyst, man kan vågne, og du har set billeder af, eller tegninger, malerier af Jesus og helgener, som har sådan glorie, der lyser op over hovedet. Det er et meget godt billede på det, der i virkeligheden sker, når man har arbejdet så meget med sindet, som de her professionelle yogier har gjort fra Indien og Nepal og Frankrig. Så man så altså en ekstrem høj grad af gammabølger igennem hjernen, og gamma er jo den her stråling eller hjernebølgefrekvens, hvor vi er super opmærksomme. Og det man så, det var jo, at samtidig med den her gammabølgeaktivitet, så var der stadig en meget, meget stor grad af theta og lav alfabølgeaktivitet. Det vil sige, at der er en super ro samtidig med og fred og afslapning, samtidig med en meget, meget, meget høj grad af opmærksomhed. Normale mennesker, som ikke har praktiseret meditation, og i hvert fald ikke har tusindvis af timer bag sig, vil kun opleve meget, meget, meget korte oplevelser af gamma. Og det er det, man måler på helt almindelige herre og fru verdensborger. Det er et halvt sekund ad gangen, typisk. Og det er situationer, hvor man er meget, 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 meget opmærksom og til stede. Og så er det glidet over. Men altså de her vilde yogier, som har praktiseret mange, mange timers meditation, de er fyldt af gamma hele tiden. Og det interessante var, at det var de faktisk også uden for selve meditationen. Så både i meditationen, men også uden for meditationen, inden de overhovedet gik i gang med at gå ind i meditationen, og også efter meditationerne, de målinger, man lavede der, hvor man beder dem om bare at slappe af, eller bare være, jamen der er også masser af gamma-aktivitet. Hvad det betyder rent erfaringsmæssigt, kan vi ikke sige noget om. Det vi kan gøre, det er, og det har de så gjort, de her forskere her fra Richards laboratorium, at de har lavet interviews på de her meditatører, og det de beskriver, det er, at de har en deres tilstand i sindet er sådan en
en åben, afslappet, klar, uforstyrret og parat tilstand. Altså i virkeligheden forandringsparat til uanset hvad der måtte ske, så er sindet ligesom klar til det. Det er bare åbent. Og det er det, som i de gamle visdomstraditioner bliver beskrevet som shunyata, samadhi, som jeg også har beskrevet i nogle af de andre videoer i den her serie her. Altså det her tomme sind og den her totale absorption i tanke, ord og handling. I subjekt, objekt og handling. En sidste ting, som var rigtig interessant, det var, at den her meget høje gamma-aktivitet, den steg med 700-800%, når man bad forsøgspersonerne meditere på medfølelse. Og selve det her med medfølelse, det tænker jeg, det kommer jeg ind på i nogle videoer senere, men det var meget interessant, hvor meget mere gamma-aktivitet der kom, altså 700-800% mere, når man bad dem om at meditere på medfølelse, og det vil sige, at der lyste hjernen endnu mere op. Det er meget interessant, og det fortæller spørgsmålet af, hvad vi kan konkludere, men i min verden, der tænker jeg, at det er at fostre medfølelse, arbejde med sig selv, for at åbne til den her tilstand af medfølelse, nok er en rigtig, rigtig god idé, og sikkert også noget, vi mennesker er hardwired med at have. Så det var Michael Scherling, og det var en video om, hvordan meditation påvirker vores gamma, theta og alfabølgeaktivitet. Tak for nu.